Christian, jeg er 24 år. Jeg arbejder i IFA tagdækning, og jeg går på skole i Auto. Det fedeste ved at være tagdækker, det er højderne, når man kommer op på de rigtig høje huse. Og om sommeren i det gode vejr, nyde det, og man har det arbejdsrum, man har. Man går lidt og passer sig selv. Der er ikke andre, der kommer og forstyrrer en. Det bliver spændende. Det bliver et pres. Man skal jo yde sit ypperste, fordi det er ikke nok med, at det er dommerne, der kommer, men der kommer alle folk kommer til skills og kigger. Så fokus, det skal være knivskarpt, og man skal lukke sig lidt selv ind i en boble. At blive Danmarks bedste tagdækker, det er noget, man skal gå efter. Så har man jo en titel, fordi det er jo ikke alle, der kan sige det. Selvom folk de tror, at de er Danmarks bedste, så er der jo kun en, der har vinder, og det er jo ham, der er med. Vi går og forbereder os lidt forskellige teknikker og varme og brænde på, forskellige slags pap. Og hvordan man egentlig kan få det bedste resultat ud af den opgave, man nu skal lave. Jeg glæder mig helt vildt. Det er fordi, det er en oplevelse at prøve, og det klæder også en rigtig godt på til den svendeprøve, man nu skal op til. Fordi opgaven, man laver til DM, det er også næsten det samme, du laver til en svendeprøve. Der er både tidspres og kvalitetskrav. Mit navn er Mads, jeg er 19 år, jeg er i lærer som tagdækker hos Phoenix Tag Nordsjælland. Det er spændende, og det er fedt, at man kan repræsentere sit fag, og at man har nogen, der har tillid til, og så man skal gå ind og gøre det pisseflot. Det bliver helt klart spændende, og man lærer noget, og man skal også ligesom vise det bedste, man har lært i de år, man har været i lærer. Jeg synes, det er fedt, at der bliver sat noget fokus på sådan en branche, at man også laver det flot. Og så synes jeg, det er fedt, at man har nogle mennesker, der gerne vil komme og vise det frem. Jeg er med som første års, så jeg vil blive overrasket, men jeg vil blive rigtig glad, hvis jeg er vandt. Og jeg glæder mig, men jeg er også utrolig spændt, fordi det er jo en pressesituation, man kommer ud i. Og der er mange mennesker, der står og kigger på en. Så selvfølgelig er man lidt nervøs, men det bliver fedt at komme med. Vi ser her, det er den ene del af opgaven. Det er en listedækning med et Velux-vindue. En listedækning er en gammel dansk metode med tagpap, hvor man fjerner overlæggene ned fra tagfladen og kører dem op af listerne og sådan en lille karpe ud over. Med noget fodblik og noget vindskede på, og der kommer en rygmusudluftning på også. Og det er utrolig højt niveau det her. Det er virkelig voldsomt. Så har vi en anden del af opgaven, det er en flad tagdækning med noget isolering. Det, der er specielt ved den, det er den tagpap, der bliver brugt her. Det er en APP-tagpap, og det er en etlagsløsning. Og det, der er med den tagpap her, det er, at det er verdens mest bæredygtige tagpap, vi bruger her. Så har man en sedum, et grønt sedumtag ovenpå, som eleverne skal lave her. Og det, der er med det grønne sedumtag her, det er, at det kan fange op til omkring 80%, helt op til 80% af de regnskyld, som falder. Og så selvfølgelig opgaven, det skal lægges efter nogle tegninger, hvor der er nogle mål på, som de så også bliver bedømt ud fra. Samtidig med, at der selvfølgelig også er helhedsindtrykket. Men alt skal lægges efter tegningen, og der er nogle meget fine tolerancer, som man kan få nogle strafpoint for.
Sådan, mine damer og herrer. Nu kan vi endelig byde velkommen til den store afslutningsceremoni til DM Skills 2022. Mine damer og herrer, årets konkurrencedeltagere. Lit. Roll up to the party, roll up to the party. Roll up to the party, roll up to the party. Roll up to the party, roll up to the party. Roll up to the party, roll up to the party. Roll up to the party, roll up to the party. Roll up to the party, roll up to the party. Roll up to the party, roll up to the party. Roll up to the party, roll up to the party. Roll up to the party, roll up to the party. Roll up to the Tidligere danske statsminister, tag godt imod Poul Nyrup Rasmussen. Tak skal jeg have. Meget har jeg oplevet i mit liv. Det Hvide Hus i Washington, præsidenter i Paris, FN's generalforsamling, student fra Startskolen i Esbjerg, arbejdsmand på havnen. Meget har jeg oplevet. Talt med præsidenter og generaler og berømtheder og stjerner. Selv USA's præsident var på besøg i København for et par år siden, fordi han prøvede at vinde fodboldpladsen til næste år. Meget har jeg oplevet. Men alle sammen, det her, Skills, er det største, jeg nogensinde har oplevet, og det er det største, jeg kommer til at opleve i hele mit liv. Tusind tak til jer alle sammen. Tusind tak. Tusind tak. Fantastisk. Fantastisk. Og nu går vi i gang. Er I klar? Så går vi. Giv en stor hånd til tidligere statsminister Poul Nyrup Rasmussen. Og nu er vi endelig nået til det. Vi skal omsider have udløst spændingen og finde danmarksmestre i de 49 fag. Vi er kommet til faget tagdækker. Danmarksmester i DM Skills 2022, Christian Mejdendal Lublin. Stort tillykke, Christian.